Sådan lød det i 2011, da Kaka for alvor fik sit gennembrud, og sammen med Vafante satte smil på vores læber. Med sin første officielle single i 2012 fik Kaka guld for sin afro-inspirerede reggae-rytme. Siden er han blevet udråbt til at have den skarpeste dancehall-tunge, der sætter gang i et hvert dansegulv. Nu er han aktuel med et nyt album. Følelsen af at være alene. Et album, der viser en mere følsom side af den reggae-glade Kaka. Lad det blive, lad det blive, lad det blive ved. Ikke skam af det. Gør hvad du vil. Opleve at rejse afsted. Ja, og nu sidder du her. Velkommen, Kaka. Tak skal du have. Vi begynder lige med at skrue tiden tilbage til foråret 2015, hvor du får en besked, der ændrer dit liv radikalt. Det er sådan en helt almindelig dag. Du er på vej ind i studiet. Ja. Og hvad sker der så? Jeg er på vej i studiet med EasyCut, jeg går rundt derhjemme, og så får jeg en sms fra en gammel veninde, som siger, at vi nok lige er nødt til at snakke sammen. Og så ringer jeg hende op og spørger, hvad det handler om, og så var hun sådan lidt, der er ret stor chance for, at du er far til min 1-årige datter. Så det var lidt rystende. Ja, hvad tænkte du så? Jamen, først så jeg var lidt vantro omkring det, men så var jeg også sådan, at jeg kunne ikke rigtig forstå det, men det er sådan den der følelse af, ligesom, jeg skal sige, poppe en flaske champagne og har lyst til at hoppe ud af vinduet samtidig. Altså, det er sådan, alle følelser kørte rundt, fordi et eller andet sted, jeg var da glad, men jeg var sådan, hvad så med mit liv, hvad så med alt det, var jeg selv klar til det her? Og sådan, så det blev sådan meget voldsomt på en måde, ikke? Og så var jeg nødt til at finde ud af det med mig selv, så jeg besluttede mig faktisk den dag for at tage ud til EasyCut alligevel, og tage i studie, fordi at det er den eneste måde, jeg kender for at kunne få ud de der følelser der på en eller anden måde. Så fordi at det blev for meget. Det var meget voldsomt. Du stillede dig selv spørgsmålet, er jeg klar til det her? Ja. Var du det? Det har jeg været, altså åbenbart. Så det går meget godt nu. Det er sådan, ja. Det er 1,5 år siden nu, ikke? Eller 1 år siden er det selvfølgelig, og det går meget godt. Det her med de modsatrettede følelser, det kan vække i en, at det er jo på den ene side super fantastisk, og på den anden side, så skriver du også i sangen, noget af teksten siger, fik lyst til at skride herfra, sikker på, at mit liv var slut. Hvad ligger der i det? Jamen, det var netop lidt det der med, at jeg var sgu ikke klar, følte jeg selv, til at blive far. Altså, man kan gøre, hvad man kan gøre, men jeg var slet ikke der i mit liv. Altså, jeg var sådan, nu har jeg lige trukket sådan tingene lidt til side, lagt det der reggae-liv egentlig på hylden, og men jeg havde behov for at sidde og studere lidt og gå lidt i dybden med mine egne ting. Ja, fordi faktisk lige på det her tidspunkt i dit liv og i din karriere, der følte du manglede et eller andet. Ja, hvad var det, du følte, du savnede? Det var, jeg tror bare, det er den der klasse. Jeg manglede bare indhold i en eller anden forstand, fordi det hele var gået op i den musiske del af mig. Der var ikke rigtig den almindelige person tilbage. Der var kun kaka over det hele. Altså. Og lige pludselig så var der sådan noget, en helt almindelig ting, som at gå ned og handle ind, eller gå rundt og vente, gå og chille med sine kammerater. Det blev bare fester og koncerter, og hele tiden det der konstante adrenalinkick på en eller anden måde. Og jeg tror, at det er måske nok bare mest det, der er sket, at du ved, juicen er løbet tør. Altså, man kan ikke blive ved med at ligge og pumpe 120% hele tiden. Til et eller andet tidspunkt, så ser hjernen stop, kroppen siger stop. Og jeg tror måske lidt, det var det, der var sket. Og jeg ligesom følte, at nu skulle jeg sådan finde på noget nyt at lave i en eller anden forstand. Så jeg kunne få noget inspiration også til at lave noget ny musik. Hvordan udviklede det dig så som person, at du blev far med et knips? Jeg tror, jeg blev meget mere sådan fokuseret på min musik, mere end jeg havde været før, hvor mit liv havde været meget sådan noget dag til dag. Du ved, man er ung, jeg er 25 nu, ikke? Så det var bare sådan noget, ja, så er vi der i morgen, og whatever. Vi fester, der var ikke alt det der stress omkring de her ting. Nu har det mere, det er sådan, lige pludselig der kom jo sådan 10 år lige pludselig ud i fremtiden, og 20 år ud i fremtiden, og 30 år. Altså jeg kunne på den måde begynde at lægge mig planer, for der var pludselig et menneske, jeg var nødt til at være der for, i hvert fald næste 50-100 år, altså i en eller anden forstand. Og før der havde det jo kun handlet om mig, og hvad jeg ville, og det vil sige, ja, vi lever i nuet, vi hygger, vi tager det, som det kommer, ikke? Så på den måde var det lige pludselig fra at gå og have en hverdag meget 2D, til lige pludselig at have sådan en helt, nærmest en verden sådan 3D, fordi du skulle ligesom, der var det, du ville, der var det, der skete, og så det, der gerne skulle komme til at ske i fremtiden i den forstand. Så det ændrer meget. Så noget struktur og noget hverdag og
noget nyt indhold, og balance taler du også om. Hvordan gav det dig balance? Det gav mig balance. Det ved jeg egentlig ikke. Jeg tror bare, det har været det der med, at jeg har haft noget at sende mine tanker i retning af. Altså, jeg tror bare, jeg har været for forvirret, der har været for meget. Jeg vil ikke sige, at det går for hurtigt, men der har bare været lige efter hinanden de sidste 5 år, 6 år. Ikke? Så på den måde, der jeg ligesom kunne samle mine tanker om én ting. Jeg kunne sådan, al min musik kunne jeg generere i en retning, al min kærlighed kunne jeg generere i en retning. Det hele kunne jeg generere i en retning til den her ene person, som var mit eget kød og blod. Vi har faktisk talt med nogle af dine venner og kolleger, som også ser en tydelig forandring i dig. Ja. Du kan lige prøve at høre lidt af, hvad de siger. Klar. Jo, Kaktus. Tillykke med pladen. Tillykke med livet. Det er godt at se, at du endelig er blevet voksen, eller du er halvvejs voksen. Jeg vil gerne sige stort tillykke med din lille dejlige datter. Din datter har gjort dig til et nyt menneske. Jeg synes, du har udviklet dig sygt meget, og jeg er ret sikker på, at du er en mega god far. Vi elsker dig, det ved du godt. Forever family. Vi ses, Kakker. Nice. Et nyt menneske simpelthen? Ja. Yeah. Kan du genkende det? Det kan jeg sgu godt. Jeg tror, jeg har fået meget ro med mig selv og i mig selv. Hvor at, selvfølgelig, jeg er meget energisk af menneske, men før der var det sådan restløshed. Jeg var meget restløs, for jeg vidste ikke, hvad jeg skulle med mig selv. Jeg havde ikke en ro i mig selv, så det var hele var sådan noget, ja, nu skal vi også lige skal lave noget og sådan. Og efter jeg fik hende, så er det sådan, hey, so good. Vi slapper af, jeg har min datter, hun sidder derhjemme nu, forhåbentlig jeg ser med. Altså, det. Så det og det har jo så også smittet af i dine tekster på dit nye album. Og vi skal jo høre dig synge et lille uddrag af sangen Giv mig håb lige om lidt her. Hvordan vil du sige, at det har haft indflydelse især på dine tekster? Det har fået mig til, ligesom man skal til at sige, lægge posen på bordet i en eller anden forstand. Altså, hvor jeg har været nødt til at være ærlig med mig selv og med mine tanker og med mine følelser. Fordi nu hvor jeg har den lille, så kan jeg jo ikke sidde og sige til hende, at hun skal være stærk, og hun skal gøre dit, og hun skal gøre det, og ikke selv praktisere det. Så jeg har sådan været nødt til faktisk at begynde at praktisere de ting, jeg går og prædiker, og de ting, jeg går og siger. Ting, som jeg bliver fanget af. Og så på den måde har det også smidt af mine tekster, kan man sige, fordi jeg ligesom så, jeg vil jo ikke sige kommet tilbage, men jeg er gået, i en eller anden forstand er jeg gået tilbage til at bruge musikken som en selvterapi. Jeg følte lidt, at jeg var nået til, at det bare var blevet sådan et budskab til folk, men nu er det sådan gået tilbage til at blive et budskab til mig selv, og den der mølle, altså jeg kan vende tingene med mig selv i stedet for at skulle gå ud og spise medicin og muligt skum. Ja, for det er jo også de helt store følelser, du har uden på tøjet i dine tekster. Jeg elsker dig højere, end du nogensinde kommer til at se. Ja. Det må også på en eller anden måde sætte dig i en sårbar situation. Det sætter mig i en sårbar situation, og også når vi skal spille den her senere. Jeg har ikke spillet den live før, så jeg kan mærke, at de sange, jeg har spillet fra albumet, i og med, at det ligger i et andet toneleje, det er mere personligt, når jeg siger det, så kan jeg også mærke, at jeg er på scenen mere skrøbelig, altså i forhold til, men så når du har spillet 2 gange, så er du lige pludselig blevet 8 gange så stærk, som du var før, fordi at du får afklaring med det. Det er ligesom, som man siger, man går op til en psykolog og sidder og taler, og så har man det godt bagefter. Det er lidt det, der sker på en måde. Så hvordan tror du, det bliver, når du skal ud på festivaler og andre steder og spille koncerter her til sommer? Jeg tror, det bliver herregodt. Jeg tror, at folk kommer til at nyde det, og de skal tjekke ud på Roskilde og på Skanderborg, og det bliver konge, det her. Stå at være så følsom på scenen. Hvordan er det? Det er dejligt. Men det er fordi, jeg har sådan, når jeg står på scenen, så er det der, jeg kan være 100% menneske. Så i og med, at jeg også jeg har altid arbejdet på at komme dybere og dybere ind i mig selv. Nogle gange kan man også komme for dybt, men komme dybere og dybere ind og få ro og få ryddet op i en eller anden forstand. Og det er også det, som jeg har, når jeg så står med de her tekster, som er så meget mere sårbare i en eller anden forstand, men er så meget mere mit hjerte nær, så får jeg også bare en meget større og meget federe følelse, når jeg står på scenen. Fordi jeg ikke står og skal fortælle dig noget, men jeg står bare og synger noget, som så rebounder til mit eget hoved i en eller anden forstand. Så står og taler til og med mig selv. Og det får vi en lille forsmag på nu, fordi du skal nemlig give os en lille version af din nye sang, Giv mig håb. Ja. Gå du bare op og gør dig klar, det vil vi glæde os til. Tak skal du have. Så mine damer, her er Kaka med Giv mig håb. Ja. Du var et chok for mig, hvor kom du fra? Jeg følte langt fra, at jeg var klar. Pludselig var du der, troede jeg var dræbt. Fik lyst til at skrive herfra. Sikker på mit liv var slut. Hvad gjorde jeg nu? Gud, hvad skulle jeg sige til mamma? Troede hun ville have mig, for vidste jeg måtte vise mand, dommer ansvar. Men glæden den voksede indeni, desto mere jeg tænkte på jeg lige. Pludselig var der mening i mit liv, det jeg aldrig har mærket til. For glæden den vokser indeni, hjertet det lyder en energi. Jeg kunne fan at det flød, men sådan er det. Rapper elsker dig højere end du kan se.
Du er min styrke, løfter min byrde, som livet har givet mig. Øjnene de skinner i det, at du ser mig. Der findes en jeg elsker som dig. Har været i det samme spil for længe. På tide at ændre og vise det. Ansvar det kræver at gøre hvad jeg prædiker. Må blive en mand. Du er min drøm og du er mit håb. Og ikke kun os to jeg tror på. For du er en drøm og du giver mig håb. Og det er ikke kun os to jeg tror på. For du lader mig opleve livet på en ny måde. Og du er svar til den evige gåde. For du er en drøm og du giver mig håb. Og det er ikke kun os to jeg tror på. Du er min styrke, løfter min byrde, som livet har givet mig. Øjnene de skinner i det, at du ser mig. For der findes en jeg elsker som dig. Har været i det samme spil for længe. På tide at ændre og vise det. Ansvar det kræver at gøre hvad jeg prædiker. Må blive en mand. Ej, hvor var det fint. Hold nu op. Dejlig sang. Det bliver en oplevelse at komme ud og høre det i sommerlandet. Absolut. Absolut. Og første gang herinde. Ja, en lille premiere. Ja.